For cirka 3 måneder siden, der købte jeg det her sommerhus her, og jeg lagde en video ud, hvor jeg ligesom viste rundt ind i huset. Men jeg har ikke rigtig lavet nogen video om det siden, eller ligesom givet nogen update på, hvad der sker. Jeg har virkelig savnet at lave de her videoer her, hvor at man ligesom ikke rigtig tænker over tingene og bare ikke har planlagt noget som helst. Så jeg ved ikke, hvad der kommer til at ske i den her video. Det bliver mega hyggeligt. Det bliver sådan en rigtig lille hyggevlog. Det er ikke nogen hemmelighed, at da jeg købte sommerhuset, så var det ikke kun for at selv at hygge i det. Det var også for at have en pension. Det kunne være fedt at lave en lidt anderledes form for pension, det der med at have noget mursten. Det giver super meget mening at kalde det mursten, når det er træ. Faktum er, at jeg har købt sommerhuset både for at være i det selv og hygge i det selv. Og så de tidspunkter, hvor jeg ikke selv har mulighed for at være her, der kan jeg leje det ud. Og på den måde så løber det rundt, så jeg ikke bare har dyre udgifter. Men helt overordnet, så har jeg været rigtig glad for at leje det ud, og det har været igennem et bureau, som har lejet det ud, så jeg kan skulle stå for at gøre alting selv, og det har fungeret rigtig fint. Men der er stadig nogle ting, der er sådan lidt underligt, når man kommer tilbage til huset, efter der har været nogle andre her. Hvis vi lige går ind i badeværelset her, så kan I se, at der simpelthen hænger et badeforhæng som gardin. Det plejede at være et badeforhæng, men nu er det simpelthen blevet til gardin. Og jeg ved ikke, om det her det er genialt eller bare virkelig dumt. Som I kan se, så har der ikke været noget gardin her før, så der ikke været sindssygt meget privatliv, når man sådan har siddet og... Jeg havde også en kurv deroppe engang, men den er altså væk nu. Den ved jeg ikke, hvor jeg er blevet af. Og som I kan se heroppe, der er altså nogen, der har prøvet at lave mad. Altså prøvet. Det er ikke gået super godt, der hele deres spaghetti bolognese er røget op i væggen. Men ellers så synes jeg faktisk, det er altså rimelig renligt. Det er egentlig også lidt mærkeligt, fordi at det her spisebord herude, det skal ikke stå der. Det har stået derovre. Men der er nogen, der synes, det står meget bedre derhen. Og det er også lidt underligt, ikke? Udover det, nu bliver det rigtig, rigtig spændende. De her liggestol her, de er godt flænset. De virker ikke mere. Og jeg synes hele tiden, jeg finder spor fra lejerne. Nu skal I se, hvad der gemmer sig hernede i planten. Der gemmer sig simpelthen smøger, som er blevet asket hernede. Og det undrer mig lidt, når jeg ligesom har sagt, at man ikke må ryge her. Det her stangtennis her, det er ikke stangtennis mere. Nu er det bare en snor, der hænger og plaffer. Til gengæld, så har jeg fået et par sko her. Det er da ikke mine. Ej, det har jeg først opdaget nu. Enten så er det en eller anden, der har glemt det med vilje, eller så... Ja, så har julemanden været forbi. Det her, det er til gengæld rimelig cool. Jeg har jo sådan et skab her fyldt med spil. Og efter at folk har været her, så er der kommet endnu flere spil. Jeg husker i hvert fald ikke, at jeg har købt en prinsessebog. Der er også nogen, de har lige... glemt et penalhus her, sådan et prinsesse-penalhus her. Hold da op, wow, ej, der klimmer og alt muligt sejt. Nu kan jeg godt blive lidt i tvivl om, det er mig selv, der har købt det her. Og en masse, masse bøger, ikke? Jeg er bare en lille smule skuffet over, at de ikke har min bog. Link i bio. Det er ikke fordi, der er sindssygt mange ting, der er blevet ødelagt, men den her, den er bare irriterende. Den er virkelig irriterende. Det er en hel køkkenplade her, der bare er flækket af. Og jeg tror, den her crime her, den er opstået ved, at der er nogen, de har gået herover. Og ligesom bare, i stedet for at gå her som et helt normalt menneske. Men der skal selvfølgelig også være plads til at gå lige, hvor man vil. Det er virkelig ærgerligt. Jeg aner ikke, hvordan jeg skal få den på igen, fordi at det er mig, og jeg ved ikke sådan noget, okay? Og bureauet, de har også været her og set nogle ting, fordi der skal være nogle ting, når man leger det ud. Eksempelvis sådan et velkomstskilt her. Der står simpelthen også herinde på badeværelset her, hvordan man går på toilet, hvis man ikke ved det. Blandt andet, så må du ikke smide alt muligt i, hvis man lige pludselig... tænker, nu vil jeg gerne smide en støvsuger hernede i toilettet, så ved man nu, at det ikke er noget, man skal gøre. Så jeg har skaffet sådan en her børnestol her, og det er altså ikke fordi, at jeg har børn, tværtimod. Jeg håber jo sådan lidt, at det er børnefamilier, der gerne vil være her, fordi at jeg føler, det er et meget familiesommerhus, det her. Og så er der sådan en lille avalote. Så kan alle de her tyske børn sidde herinde og se Gurli Gris, eller hvad man nu ser. Morten Mønster selvfølgelig. Jeg har jo logget ind og abonneret på min kanal, nu ved jeg godt, de der... tyskere der, de overhovedet ikke forstår, hvad jeg siger, men et view er et view, ikke? Min kanal, den er steget markant 30% efter det her trick her. Så kan man lige rulle for her, og så er de private herinde, og så kan de voksne sidde herude og diskutere politik og drikke gin tonic, tænde for højtalerne, og så kan muttierne lige rikke lidt med numserne til noget Minecraft-sangen. Jeg har købt en Nintendo Switch, jeg føler, det er sådan en rigtig familieting at have. Super hyggelig sommerhus-ting. Og så har jeg købt nogle spil til den. Der er noget jeg ikke ved, hvad der er. Der er noget Ice Age og Jurassic World. Er I klar over, hvor dyre de her spil er? Altså sådan et her 2D-arkadespil koster 500 kroner. Der kommer ikke flere spil ned i den her skuffe. Herude i skuret, der har jeg fået sat sådan et privat skilt op her. Og det er
faktisk en regel, at når man lejer det ud, at man skal have et sted, hvor man har sine private ting. Fordi sådan noget som salt og peber og sådan noget der, det må ikke stå inde i hytten. Fordi at hvis folk de bliver syge efter opholdet her, så kan de sagsøge mig for, at jeg har placeret noget giftigt salt og peber. Så jeg har et privat skur herinde med salt og peber og kræslåmaskiner og alt, hvad der ikke må være inde i huset. Ej, der er sgu da pant her. Der ligger skejs her, hvad sker der? Okay, så har jeg, hvad er det, fuglefrø eller græsblænefrø? Okay, det vidste jeg ikke, jeg havde. Er det en edderkop, jeg ser der? Er det en edderkop? Helt ærligt, jeg er så sindssygt bange for, at jeg åbner skuret en dag, og så ligger der en død rotte herinde eller et eller andet. Den har lavet et lille hjem her, med spindervæv og sådan noget. Altså, det er måske en mor, ikke også? Og så lige om lidt, så føder hun bare 40 edderkopper eller 100 edderkopper. Jeg hader edderkopper. Jeg hader edderkopper. Venner, nu kravler den sikkert ind i den der handske der. Jeg kommer ikke til at bruge den der handske igen. Vi skal have lavet en masse voksen ting nu. Vi skal lave en masse praktiske ting. Vi skal have vasket nogle vinduer. Vi skal have slået græsset. Fordi det skal jo holdes ved lige. Vi skal kigge på M-hætten. Den virker ikke mere. Den lyder som en alien, der er ved at erobre verden, når man tænder den. Så behageligt at lave mad med den støj der, ikke? Jeg hader at slå græs. Det er så irriterende. Men hver 14. dag, så... der var lige en mega nøjeren stor hundebi. Men hver 14. dag, så tager jeg op i sommerhuset, slår græs. Og det er ikke engang, fordi jeg har super meget græs. Som I kan se, så stopper min grund her. Altså, der er ikke sådan... det er ikke vildt meget. Det var også en af de helt store årsager til, at jeg netop valgte det her sommerhus. Det tager heldigvis ikke mere end sådan et kvarter at slå det, men det er stadig et kvarter for meget, ikke? I skal lige se et mega fedt trick, jeg har lært med den her bold her. Okay, det sker altid første gang, den kommer nu. Det er fordi, at jeg har min mobil i lommen. Nej. Okay, venner, jeg sværger, at jeg kan finde ud af det, okay? Nu skal vi til det næste. Jeg skal have vasket de her vinduer her. Det ligner lidt, at der er nogle duer, der har haft en eller anden tyndskidesfest op ad vinduet her. Hej mor, hvad hedder det? Det er sådan, at jeg står og skal til at vaske nogle vinduer. Ja. Hvordan gør man det? Jamen har du aldrig vasket vinduer før? Jo. Du tager en spand. En spand? Mor, jeg har sgu da ikke nogen spand. Jeg bruger opvaskemiddel, og så fulde jeg noget af det der glasrens i os. Okay mor, jeg går ind og finder en popcornskål, og så hælder jeg nogle væsker i. Jeg føler ikke, jeg har styr på det her. Jeg ved slet ikke, hvad jeg laver. Er det ikke noget med, at man skal lave sådan zigzagger for, at der ikke kommer sådan striber? Eller er det bare noget, jeg har sagt til mig selv? Jeg føler, det er noget, jeg har læst på nettet. Men det er helt sikkert det første. Hvorfor kan jeg ikke få det her lort væk her, bogstaveligt talt? Så har jeg simpelthen fået vasket alle vinduer, og jeg må erkende, det kan jeg ikke finde ud af. Nu er planen lidt, at jeg gerne vil have tændt det her vildmarksbad. Og det skal man gøre flere timer før man skal bruge det, fordi det tager ekstremt lang tid for den at varme op. Det er et vildmarksbad, det kører på brænde, det kører ikke på el, så jeg er da ikke lige vidste det. Så jeg skal ned og købe noget træ, og jeg skal hælde noget vand i, og så skal jeg være i det her vildmarksbad i aften, og det glæder jeg mig ekstremt meget til. Nu er jeg på vej ned for at hente noget brænde til vildmarksbadet, og det foregår ned i byen. Der er sådan en, der ligger sådan nogle kasser rundt omkring, hvor der bare ligger noget brænde, og så mobile-pærer man bare til et eller andet nummer, og så tager man brændet. Det var ret kedeligt. Jeg føler, jeg skal sige noget sjovere. Men jeg kan ikke finde på noget sjovere at sige om brænde. Det bliver vold og hyggeligt. Vi skal lave noget rigtig lækkert mad, og vi skal i vildmarksbadet. Oh my god, jeg glæder mig seriøst så meget til i aften. Det bliver så lækkert. Og jeg skal lave min speciality Mortens dessert. Oh my god. Det er egentlig en opskrift, jeg selv har fundet på. Jeg var sådan, skid du lige i bukserne der. Imens jeg snakker om dessert. Det var en glædesprut. En glædesprut. Dem er der mange af, føler jeg. Jamen så skal der bare, vand i. Man skal huske de her klorid-tabletter noget. Fordi at hvis man ikke putter det her i, så kan man godt blive syg. Så. Ej, den opfører sig helt ligesom en træve. Lad os lige finde det lidt mere. Du har en vips i nakken. Har en vips? Hva? Hvor? Ja. Nej, mener du det? Ja, du har. Nej, mener du det? Mener du det? Stop. Jeg ved ikke, om det er fugle efter dig. Ej.
Det er hernede, man får varmen i gang, og det gør man ved at tage brænde ind i den. Og så skal vi bruge sådan nogle her optændings... det ligner nærmest skumfiduser, men det er det ikke. Det er bare sådan nogle optændingscubes. Morten alene i vildmarken. Learning TV. Learning TV tutorials. Jeg er spændt på episode 2. Er det, hvordan man tør sig? Så har vi stablet dem på sådan en rigtig fin måde. Nu har jeg så lige ødelagt hele stabling. Sådan der. Godt. Vi har lejebål her. Du kan godt klippe lidt i det her, ikke også? Fordi man kan så kigge direkte op i dit næsebor, som det sidder. Ej, kan man det? Det lugter af brænde. Det kan også være mærkeligt, hvis det lugter noget andet. Men så skal vi bare lige vente i 2-3 timer, før det er varmt. Det er godt nok lidt nede, at man skal vente så lang tid, men til gengæld så sparer vi en masse penge på strøm, fordi det, der er ikke noget strøm, så... Imens vi lige venter på, det hele varmer op derude, så tænker jeg lige, at jeg vil se noget af det her fanpost igennem, som jeg har modtaget her i lørdags, hvor jeg var ude og holde meetup i Rødovre. Og det er sådan, at hver gang jeg holder meetup, så får jeg en masse søde ting fra folk, der følger med. Jeg synes, det er fantastisk og hyggeligt at få sådan nogle her ting her. Så jeg gemmer det hele nede i sådan en kasse, jeg har, hvor jeg har en masse fanpost liggende. Wow. Det er flot tegnet, det her, hva'? Og så er der også et brev. Hej Morten, jeg elsker din video. Jeg har fulgt dig siden jeg var 4-5 år gammel. Jeg har altid drømt om at møde dig. Og hun har så mødt mig. Så er der slikpind og karameller. Der er også en helt pakke, en gave. En indpakningsgave. Sikke fint pakket ind her. Er det mig? Det er mig. Hov, der ligger mere. Nej, det gjorde der ikke. Akad, kender I det? Sådan det der med, at man åbner en gave, og sådan, er der mere i, og så er der ikke mere i, og så er man sådan, okay, akad. Fordi at sådan, så virker det som om, at man har ligesom har forventet mere. Der er et shoutout, kan jeg se her. Okay, det er på TikTok. Så er der en rigtig flot tegning her også, og så der er rigtig mange flotte tegninger her. Så er der også en pose her fyldt med YouTube-tegning. Jeg tror, det her, det vist ikke til mig. Det er til Naja. Nå, ej gud, så ligger der en masse breve her i. Når det er en til Naja, det er en til Max, og det... Okay, så er der en til mig her. Du er en af mine yngste YouTuber, du laver nogle sjove videoer. Hilsen, Freja. Tak, Freja. Nu skal vi lave aftensmad. I skal prøve at lære at lave mad med Morten på under et minut. Er I klar? Jeg har lavet alt forarbejde. Okay, som I kan se her, så har vi noget tomat, noget løg og noget agurk, som vi bare lige skal blande her, fordi det skal simpelthen på vores bruschetta. Jeg har allerede i forvejen skåret noget brød herover. Bum. Så skal der lige noget olie på det. Det her, det er vores italienske bruschetta noir. Så skal der bare noget olie på. Det giver sådan lidt noget crisp. Okay, der kom alt for meget. Og det skal bare ind i ovnen. Godt. Okay, det her det tæller ikke med i minuttet. Godt, så er vi simpelthen videre. Nu skal vi til det næste. Så skal vi herover, fordi at vi har simpelthen købt wienerschnitzler. Og jeg har allerede på forhånd blandet noget æg, og så har jeg en skål her med noget rasp. Så man tager bare kødet ned i det her æg her. Super lækkert at røre ved det her. Så skal det bare over i raspen her. Sådan der. Oh my god, så er den første faktisk klar her. Så er det over på branden, eller hvad hedder det, herover. Så er det på panden med det. Godt. Og de skal have, det ved jeg ikke hvor lang tid, indtil de er færdige. Se, wow. Imens vores wienerschnitzel bliver varmet op her, og vores brød ind i ovnen, så skal vi lave det her wok. Der er så gået meget mere end en minut nu. Nej, fordi det er gået vildt hurtigt. Wienerschnitzel, det er billigt, og du behøver ikke nogen dyr sovs til. Du kan æde dem med ketchup. Der er nok bare en mand, der sad med et glas vin og tænkte, den her kalv skal hedde wienerschnitzel. Vi kommer aldrig derop. Vi kan ikke tage batteriet af den. Og vi skal nok også... Nu ligner det også, at der er ved at gå ild i det herovre. Nej! Okay, vi tænder M-hætten. Oh shit! Oh fuck! Så er vi simpelthen blevet færdige med vores brød her, som vi lige har taget ud af ovnen. Og nu skal vi lave vores lille sideting til vores wienerschnitzel. Jeg har et lille hvidløg her, som jeg har skrællet. Så knider man simpelthen hvidløget op af brødet. Og jeg må lige undskylde, at det her det åbenbart tog meget længere tid end et minut. Nu har vi fået knidet vores hvidløg op af brødet, så nu skal der bare lidt af det her på. Jeg føler, det er blevet super meget sådan køkkenprogram nu, det her. Det ser da lækkert ud. Du har da lyst til at lige tage en lille bid. Nej, du venter. Oh yeah. Mmm.
Jeg ved godt, jeg sagde, inden jeg tog den i munden, men... Jeg skal ud og fange dyr, jeg skal ud på eventyr. Gå væk, gå væk. Nu er vi nået til vores dessert, og den er meget nem og hurtig at lave. Den er egentlig baseret på toastbrød, og det er min egen lille opskrift her. Så man tager noget toastbrød, hælder noget olie på, og så skal det faktisk bare ind i ovnen lige hurtigt. Og for at være sund i dag, så smører vi vores toastbrød med det her Isis is, som er low fat, low sugar, low. Hvis du ikke må spise vafler derhjemme, ikke også, så er det her et super godt alternativ. Så hælder man bare lige lidt mandler på her. Sådan der. Det var lidt mange. Okay. Det er virkelig godt. Det smager virkelig, virkelig godt. Okay, måske det ikke skulle have været grovbrød. Det ødelægger lidt. Nu er vi kommet til det, jeg har glædet mig allermest til hele dagen. Altså det der er med sådan et vildmarksbad, det er jo, man kan ikke rigtig styre temperaturen, vel? Hold mackerel. Er det sådan, det føles at være en kylling i ovnen? Jeg ved godt, man ikke lige er super meget vant til at se på min kanal sådan noget, der bare er totalt casual filmet på et GoPro. Men jeg synes virkelig, det har været hyggeligt at lave den her video her. Nu vil jeg læne mig tilbage her i vildmarksbadet. Håb på, at der ikke kommer alt for mange bobler med alle dine løg, vi har spist. Og så vil jeg bare sige tak, fordi I så med. Husk at abonnere. Det er gratis, det er nemt, og det er lækkert. Vi ses i næste video.